Velkommen til 9. podcast og video i rækken af podcasts og videoer, der handler om sangene fra Favs nye album, Kys din ar. Den sang, vi er nået til, hedder Peer Gynt. Det er jo en lidt særpræget titel. Sangen er jo struktureret temmelig bizart. Der er kun et vers. Det skyldes sangens tilblivelse. Jeg har tidligere nævnt en jam session, som Pau og jeg havde med min barndomsven og gamle medmusikant Peter. Vi havde en jam session sammen i 2008, som kastede en del resultater af sig. Og det nummer, som Peer Gynt er skrevet over, eller den musik, som Peer Gynt er skrevet over, blev faktisk til sådan nærmest i et hook, hvor Peter spillede guitar, jeg spillede bas, og Pau spillede trommer. Peter havde nogle idéer, og vi fulgte ligesom med på dem. Pau optog det, og jeg lyttede til det. Og byggede så den her sang oven på den her musik. Jeg skar selvfølgelig noget af musikken ud. Noget af det gav ikke så meget mening, men i det store hele er faktisk alle sangens elementer der. De er faktisk alle sammen bevaret, kan man sige. Det er en ret vanskelig måde at skrive på, vil jeg så sige, men det var en interessant udfordring. Og på optagelsen er det så, hører vi jo så Peter ind i igen. Så han kunne lægge guitar på det nummer, han selv havde været med til at skrive, kan man jo sige, i sin tid. Han skulle så lige lære sig selv det, han havde spillet dengang, for det kunne han ikke huske, men det lykkedes der at rekonstruere det. Og det er så ikke mig, der spiller bas på albumet, det er vores faste livebassist Simon, som spiller på det meste af pladen, Simon Løkkebo, og han spiller også på det her nummer. Som langt hen ad vejen er indspillet, det meste af det faktisk indspillet live i den oprindelige versionsrunde, kan man vel sige. Sangen kan høres som en slags svar på Sikkerhed ombord, som er en sang på vores forrige album, Under en stjerne. Den sang handler om nogle forældre, der har lidt svært ved at sige farvel til deres søn, der skal ud i verden, ud på egen hånd, og den kan selvfølgelig forstås sådan i overført betydning. Og den her sang er lidt tænkt som søns svar til forældrene, måske. Og den er inspireret af historien om Peer Gynt. Hvis man ved lidt om teater, så ved man, at det er titlen på et berømt teaterstykke. Og selve teaterstykket er skrevet af Henrik Ibsen med musik af den norske komponist Edvard Grieg. Og handler om den her knægt, Peer Gynt, som er lidt utilpasset og som er meget eventyrlysten. Peer Gynt, han søger lykken og finder den for en tid hos Solvej, som måske er lidt lige så eventyrløsen som han selv. Men han bliver rastløs, og han tager ud i verden. Hun får lov til at blive hjemme. Og han rejser ud i verden og bliver en rig og succesfuld mand. Men efter mange år ned i Mellemøsten, finder han ud af, at han savner Norge, og sejler tilbage med alle sine rigdomme, men skibet forliser. Han slipper dog selv fra det i live. Han er jo nu en gammel mand, og han går tilbage til sin hytte, hvor hans kone Solvej stadigvæk sidder og venter på ham. Og hun hilser ham velkommen tilbage, og der dør han så, men når lige at erkende, at det faktisk var her, lykken var, så han har brugt hele sit liv på at lede efter.